I don't know me much, so. Art mechanic. Ah, okay. Film now. Ah, vi skal i gang med vores karriere. Vores single play. Hej maskiner i Danmark, velkommen til, mate. Maskiner i Danmark, det kan vi. Så kører vi da bare. Og tak for hosting maskiner i Danmark. Tusind tak for dit host. Nyt layout, det er nemlig rigtigt. Det er lavet af en livestreamer, der hedder DK Nuller. En rigtig flink livestreamer. Han sagde, ved du hvad, Bjarne? Jeg har set din stream så mange gange. Ved du hvad? Du trænger til et nyt layout. Så sagde jeg, okay. Ved du hvad? Det glæder jeg mig til at se. Og her er det så. Det nye layout fra DK Nuller. En god dreng. Oh. What? Jeg kan godt mærke, det er længe siden, jeg har spillet farm. Ingen gang styrer en traktor med dig. Wow, så sensitiviteten er. Den er så høj. Skal du kun lige dreje en halv omgang på rette, så drejer den allerede du. Ja, det er fint. Det er rigtig fint. Så får vi lige. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, om jeg overlapper eller noget. Digest. Jeg kan da ikke se, hvor jeg har været og ikke været. Om jeg gætter mig bare fra. Så håber vi på det bedste. Hvad er det service-drejse nu? Er det ikke? I don't know, man. Jo, der er vist noget her. Ellers så skulle jeg måske have skaffet mig en plump. Jeg ved ikke, du. Men jeg håber, jeg får det meste med i hvert fald. Nå, han er mega god. Ja, det er kun nuller. Han er en rigtig god livestreamer.
Shoutout ud til ham i hvert fald. Det er ham, der har lavet mit layout. Og det kan han i hvert fald godt finde ud af, det kan jeg da godt se. Det er han altså bare god til, det der. Det har han lige styr på. Lige hvordan det skal se ud. Så tror jeg, det var det. Det er jo ikke særlig store marker, der er i det her spil her. Vi får et map-oversigt her, så jeg ikke har glemt nogen. Grilling. 13'eren, den er ved at gro. Og der. 16, ready to be harvested. 5'eren, remove tops. Vil det så sige, at det faktisk var den her, jeg var ved at køre derop, eller hvad? Det må det have været. Jeg har åbenbart haft gang i et eller andet siden sidst. Så det må jeg lige finde ud af, hvad det var. Ah, jeg vil sikkert køre den her op til 13'eren. Ah, logisk. Tror jeg. Det er måske allerede klar til at blive høstet. Interessant. Selvom det er klart. Det var det der. Så plejer vi lige at lave et forår.
Tak for follow. Upsa. Denne her, den skal faktisk op til nummer 13. Så den kan vi lige så godt køre op.
skal vi lige se, om vi kan finde en vogn herinde. Lige se, om der er kommet flere æg. Har I lavet flere æg? Til bjerne. Goodie, goodie. Hvad hedder det map? Det hedder... hvor kan man se det henne? Hvad hedder det? Der står ikke engang noget navn på det. Det ved jeg faktisk ikke, så... Nope. Det ved jeg faktisk ikke, hvad det hedder. Hej Basse 2010, velkommen til, mate. Eller lige lidt single play. Der var vi fuldt op. Okidoki. Bum bum bum. Hvorfor spiller du ikke hos Jens? Jamen det er fordi han har ikke fået det nye map op at køre endnu. Så det er derfor. Så det er I. Hey Patrick. 24-34, velkommen til, mate. Er der en på den her?
Nej, det var der ikke. Skal jeg bare lige ind og læse det her af, du. Så jeg ikke finder et sted. Plop ned i vandhullet, du. Jeg putter det bare ind i vores silo her. Bliver det nemlig opbevaret der. Ejer du en gård i farming? Nej, det gør jeg ikke. Så det her, det er bare min single player. Den ejer jeg. Den her gård her. Det er min helt egen private gård. Ej, ikke privat, fordi mappet kan jo downloades. Men det her, det er min egen single player. Så der bestemmer jeg selv, hvordan jeg vil køre den, og hvordan jeg vil drive den, og hvilke ting jeg vil lave i den. Så her, der kan man sige, det er sådan en, hvor jeg kan gøre lige hvad jeg vil. Så det er jo meget godt. Jeg tror faktisk, jeg skal spare op til en traktor. Fordi jeg har kun den her ene traktor her. Så lad os, ja. Og ikke bakke. Fremad. Kører du med ret? Ja, det gør jeg, Patrick. Kører med et G920. Vil du være med på en gård, som jeg ejer? Vi mangler nogle medlemmer. Hvad hedder den gård? Det kan måske være det en, jeg kender du.
tror jeg ikke, den er 9. Men kan du snakke, så kan vi snakke om det. Jeg kan altid snakke. Jeg kan snakke, når du vil. Bare skriv privat, så hvis der er et eller andet TS, jeg skal join eller et eller andet. Og også hvis det er... Ja, det kan jeg bare. Jeg kan godt join Discord. Hvad hedder det, men altså... Hvad hedder det, hvis der er noget, der ikke må komme ud på streamen, så må du lige sige det nu, fordi... Hvad hedder det, fordi så slår jeg nemlig streamen fra, hvis der er nogle oplysninger, folk ikke må vide. Fordi så streamer jeg bare på et andet tidspunkt, nemlig. Tænker jeg. Bare så jeg ikke kommer noget ud til offentligheden, der ikke skal komme ud. Alejsas ven, velkommen til, mate. Så lige at spille single plays. Snupti-vupti. Kører vi dog. Så tjeder vi bare det. Ah, det er bare i orden, Patrick. Det er bare i orden.
Jeg kan ikke lige huske, hvad mappet hedder. Eller jo, vent lidt, kan jeg finde det her? Farming. Prøv lige at vente lidt, gutter. Det kan faktisk godt være, at jeg kan finde ud af, hvad mappet hedder for jer, hvis jeg lige går ind og leger lidt her med nogle ting. Der var det jo. Ej, man kan ikke join Chill Gamer. Det er det mappet hedder. Skal der lige love for, at de får der kørt nogle kilometer. Join dem. Okay. Det gør vi så lige. Så lige 2 sekunder, folkens. Nu skal jeg lige finde Discorden en gang. Ah ja. Jamen jeg har heller ikke lukket den ned, bare roligt. Så det rum der. Da. Goddag, goddag. Hvad laver du så? En af alle, der sidder og streamer. Så bare chiller. Og nu skal jeg lige have den der tilbage. Sådan der, så er der gang i den dog. Man har lyst til. Hvad? Du snakker bare først. Nå, men det var bare, hvad så, hvad var det for noget med ny går eller sådan noget? Det er fordi, vi har jo lige købt en 24-7 server. Så lavede vi lige en går. Okay.
Nice. Så mange, ja, så mange vi finder nogle medlemmer. Vi har tre eller sådan noget. Ja. Så mange af de medlemmer, så spurgte jeg bare lige dig, fordi jeg har set din stream mange gange, så det. Ja, ja, selvfølgelig. Jo, men jeg ved her, er der så mange mods på, eller hvad? Ja, der er lidt. Ja. Okay, det er okay. Nå, men de kan vel hentes fra serveren af, eller hvad? Serverens hjemmeside. Nej, ikke alle sammen. Okay. Men du vil give mig din Skype, så kan jeg sende dem. Ja, helt sikkert. Så to sek. Så er det skærmdeling fra, så vi kan se noget. Og så skal jeg finde mig Skype. Så tilbage. Yes. Bum bum bada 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 bada. Jesus, det er længe siden jeg var på Skype, kan jeg se. Hvad hedder det? Hvad er det så, man sender for at så sende sin Skype? Er det bare navn eller hvad? Jeg skal bare sende navn. Okay. Sender det lige... hvor kan jeg sende det her på Discorden eller hvad? Og sende til mig privat og på Discorden. Ja. Shit. Så bare uden den prikken. Vale. Så er der sport. Sådan der du. Sådan. Og en mappe, så sender jeg over et andet program. Ja.
nogen af dem sender noget. Ja. Super. Jeg går ud fra, at den selv downloader, men gør den det? Jeg vil bare lægge den masse papir. Ja. Super. Og så fulgte mappet med i de filer der. Det gik jeg lige efter. Og det gjorde det ikke, så den sender jeg lige under andet. Ja. To sekunder. Og vi har tømt den der. Okidoki. Eller hvad, kan du så ikke lige stå der, imens jeg lige kører på? Ah, forkert farming. Pis. Amsterdam, dam, dam. Hup, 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 hup. Jeg lige vil finde ud af noget. Ja, bare i orden. Hvor meget er tømt den her, ikke?
Du skulle endda lige snakke med en. Ja. Og går han her. Er det for f***et dels? Bare i orden. Ej, den er ikke tom, den der. Ved du hvad? Jeg tror, det er på tide, vi kører en anden traktor nu. Nå, lad mig se. Der er ikke nogen, der skriver til mig. Hvad må det skrive væk? Hvad kan den der? Ingenting. Hvad kan den der? Ingenting. Den der kan noget, kan den ikke? Nej. Hvad med dig? Du kan slet ingenting. Hvad med den der? Hvad har den her heste? 400. Okay. Hvad kan den der have? Hvad kan den her have? 400. Kun 400. Hvad kan du have? 435. Det lyder fed. Den kan vi altså godt købe, tror jeg. Uff. Åh, jeg er helt sikker, mand. Yes, du kom ind på gården. Ja? Bare lige fik besked om, at gården var løbet. Det var den så ikke alligevel. Nå. Hvad så, tykke? Hvad så, ham den bedte? Hvad så? Jeg har lige købt den her døgns far her. Den er lige kommet ud. Jeg skal bare lige se, hvordan den er. Har den overhovedet noget lys på?
Hej, noget lys. Den uploader lige, så sender jeg den, når den er færdig. Ja. Jeg kunne lige op og snakke med ham, der den anden, der er begyndt. Det må jeg da nok sige det. Skal nok få tjent nogle gode penge hjem. Det håber jeg i hvert fald, at den kan finde ud af. Trække en morgen i hvert fald. Så det var en god start, jo. Må man sige, hvad så? Hvad så, hvad så? Er det ikke det, vi har i vandhanen? Hvad så, hvad så? Really? Ej, nu skuffer du mig, Deutsch, far. Ikke sidde fast i et træ, det tror jeg ikke på. Åh, oh, det var godt. Det var godt dog. Men den er meget fed, den her. Standard. Jeg har det sgu stille og roligt, ham den bedte. Så bare her og chiller lidt med noget farming. Single player. Fed nok ud indvendigt i hvert fald. Yeah. Det gør den i hvert fald. Men som vi også godt ved, at ting er ikke gratis. Det vil sige, at jeg skal. Du skal bare komme på TS. Ja. Jamen, jeg har faktisk ikke særlig meget tid om den, hvad jeg skal over til en ven her kl. 2 nemlig. Så det må vente til i aften, du. I aften skal jeg se din stream, bedre. Det ved du godt. Det ved du bare. Så det må vente til i aften, bedre. Fordi jeg skal streame en lille smule nu, og så skal jeg faktisk over til en ven. Og så er jeg tilbage igen. Ved cirka spisetid 6. Så det er jo fedt. Okay, Basse, hey Jimmy Skanderborg, hey. Så er Jimmy Skanderborg med. Fed. Bare lige at dreje skuden rundt her, du. Og hej MSC Gaming. Hej til jer alle sammen, der kigger med. I er nogle dejlige mennesker, for det ved I jo godt. I ved jo godt, at I er nogle dejlige mennesker.
Hey, hey. Hey, Basse, hey, Basse, hey, Basse, hey, Basse. Girl, you really got me now. Altså 20-10, er du klar til at holde styr på chatten i aften? I aften, der går det vildt foran sommeren. I aften, der kører det bare derudad. Tjøj, hej Bjarne. Hey, Lars. Bjarne for sig. Jeg ser lige, hvor langt de er nået her. Yep, yep. Det ser ud til, at det er færdigt, godt nok. Ja? Sådan det. Så lige det, der pisser nogen, så ikke der er i. Ja, jeg skal ikke sådan der i. Det er ret værk, Bjarne. Er det nemt nok at få til at fungere, eller skal man til at lave en masse om på det? Du skal ikke lave noget om, du skal indstille så de knapper, du skal bruge, er der. Ja, men det jeg mener med, om det er besværligt, for det er lagt om. Jeg har sendt det, Bjarne. Ja, super. Nej, det er det jo ikke, altså det er jo inde i options, og så controls, og så vælger du de knapper, du skal bruge jo. Nå. Du ved, hvis du vil have speeder, så trykker du der, hvor du vil have speeder, og alt ja. Det der jo. Ja, jeg skal gå hen og se, om jeg kan få tænde ved Elgiganten i dag. Ja, men altså, det er jo ikke noget, jeg kan sige, hvilke knapper, der skal høre til hvad. Det er jo noget, man selv skal finde ud af. Jamen, hvad sagde du, Patrick? Ja, hvad hedder du så? Jeg hedder Svend. Nå, det er Svend. Okay, Svend ja. Er så ved det. Det der CX, det er fordi, det stod dengang, jeg spillede World of Tanks, eller... Battlefield. Ja. Der hed CX, det stod for Corona Extreme. Og det har egentlig fulgt mig i mange år. Så derfor hed CX. Og så Svend. Ja. Jeg ville godt bare have hedt Svend, men det var optaget, så det kunne jeg ikke. Men jeg er jo gammel 1942-spiller, altså Battlefield. Hej Lotte Sommerhul, velkommen til, og hej Jimmy Skanderborg. Men det er Bjarne for ung til at vide, hvad det er for noget. Hvorfor noget? Battlefield. Nej, Battlefield, det er der spiller 1942. Har du det? Ja, ja. Okay. Og du vil finde ud af det, Bjarne. Ja. Også den der, hvad hed den, den der Battlefield Vietnam. Ej, den har jeg så ikke spilt. Det var mest 1942, og så kom den nye Battlefield, men der var sgu for levende til, at jeg kunne spille den, og så døde vores klan. Ja. Fordi der var for mange, der ikke kunne finde ud af at spille det. Og så stoppede vi det. Hvordan er du henter den bare, Bjarne? Yep, yep. Jeg synes simpelthen, jeg har fået svar fra ham. Nej, ikke. Men Patrick, det er mest weekend, jeg kan spille, fordi jeg arbejder om aftenen til hverdag. Oh, men jeg tager gengæld også mest på i weekenden.
Jeg skal mere på en Bjarne, han er, tror jeg. Hvad? Jeg siger, jeg er mere på, end du er i weekenden, tror jeg. Ja. Men Bjarne, han er nok på en hverdag, hvis jeg siger. Ah, det skal jeg også i weekenden, da. Vi har da en farm, vi kører sammen. Hvad er vi, fem, der spiller den? Bjarne, er vi ikke? Ja, ja. Det tror jeg. Sille Place, velkommen til. Det er bare, når du har downloadet det, Bjarne. Jo jo, det har jeg. Hvor du er på vej ind på gården, eller hvad? Hvad? Når du er på vej ind på gården, eller hvad? Nej, ikke nu. Jeg skal lige have lagt mig ind i mods og sådan noget. Jeg bliver bare lidt nysgerrig på, hvordan Silja hun kunne lave det logo. Eller den smiley. Altså fan. Det er simpelthen uden, at vi skulle også fast. Er det bare en, man kan lave, eller? Den har jeg da ikke set før. Men den ser fed ud. Sådan der. Yes, yes. Oh shit. Det kan jeg sige bare, fordi hun er bare så awesome. Bam, badam, badabada, bam, badabada, bam. Jeg ved, man skal have nej nu. Det var det, du sagde, hva'? Svend. Hvad for noget? Sige, du var lige det, du sagde til mig også, kunne jeg se. Ja, men altså, de kan høre det, så tror jeg ikke, du skal sige det til mig. Ja, men jeg vidste det godt. Han er simpelthen alt for mange jern i ilden. Tipper han 100 kroner, så tror jeg, han gør... Secret. Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle skrive sammen. Og hvordan gik hen han? Bjarne? Bjarne, han er ude at få noget at spise, tror jeg. Det gør han altid. Åh, hvad sad. Nå, nu skal vi lige til ham. Hvad farm spiller I så på? Hvor på har? Hvorfor er farm? Nej, spiller I på? Jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Jeg starter udtalt. Så det...
The fuck skal det her, man? Ja, det er. Hvad fanden laver dem der, man? Ej, du er en fem igen, der kunne, vel? Ej, men fuck, du er også fint, man. Kan jeg blive siddende her på, eller skal jeg bare hoppe af, for jeg er nødt til at lige køre hen og have handlet ind, og så lige se, om jeg kan finde en af dem der stik der. Du kan bare gå i FK. Så skal jeg nok skrive til dig. Ja. Nå. Nå, stream. Jeg bliver nødt til at lukke noget nu, gutter. Jamen, vi er hyggesbjørne. Ja, det skal jeg også. Hvad hedder det, men så vender jeg tilbage senere. Ja, vi snakkede, så han sagde, at vi kunne bare hoppe op i AFK, så kunne vi bare skrive, hvis det var sådan, ja, når vi kom tilbage, hvis det var. Ja, helt sikkert. Vi hygges ved, Bjarne. Det gør vi. Hej. Hej. Og til jeres stream derude, så skal jeg lige fikse nogle ting. Der skal fikses nogle ting. Så jeg skal bare ud og handle nogle ting. Og så vender jeg tilbage her i aften. Giver jeg et host til ham den bedte, ved jeg i hvert fald. Så det kan han glæde sig rigtig meget til. Ja. Og så vil jeg sige tak til alle jer, der har set med derude. Og hvorfor er den ikke på nu? Ja, ved du hvad, så må vi lige pakke alle maskinerne sammen. Og de er allerede slukket, fed. Og så gemmer jeg lige. Save game, yes. Yes. Så jeg vil smutte for nu, og så ses vi senere. Kan I have det godt derude? Hej. Hej.